Opad. Det er her, vi løber. Det er her, vi løber hen, så det kommer. Så løber vi, fordi vi bliver taget for at skal fortælle hvem der er hvor, og vi kan få en bøde. Det sidste, jeg prøvede, det var at finde en bøde, så jeg stod og kiggede. Nå, nu filmer jeg. Fuck det. Men så er det bare op ad det, og det er livet. Jeg ved, der kommer mark. Okay? Ja. Det er også så... Kan vi tage den eller? Nej, fordi hvis de kommer fra en af vejene, skal vi over. Men det på med den der, når der er til. Det bliver spændende at se, hvor bøllerne bliver af. Siger du? Jeg siger bare, det bliver spændende at se, hvor bøllerne, når de kommer. Vi kan også bare bænke den der vej. Lad være med at stå for meget. Det er det der problem, jeg lige har dem. Sådan noget lort på mig. Det er også noget her på. Ja, jeg er sådan på, at der er nogen, der genkender. Du ser her. Ja, det var sådan et, mand. Det var lort. Må vi lige sætte den over en gang? Tusind. Ja. Nu kommer bøllerne. Og ham den ene, han går 120. Hvad går ham den anden? Ved du det? 110. 110 og 120, mand. Det går pænt stærkt. Godt. De kommer ned bare, så det går rigtig godt. Det går minimum 130-140. Og det er Jesper, det der. Kan I høre ham? Det er Mikkel. Jeg vil ikke sige mere, fordi panserne skal ikke finde ud af, hvor han bor, mand. Jo. Hvad har du at sige til det? Ingen skid. Ingen skid, mand. Igen, ingen skid. Nu kommer han. Han kører på cykelstien. Du skal bare se, det går fuldt start. Vi går lige hen i lyset. Det gik pænt stærkt, det der, mand.